helt sejt. Ja, ikke noget. Det er sådan noget, som sådan eksploderer. Og man lige på overalt vand. Og så kan man sådan her. Så. Er det meningen, at skal sætte sig i så? Ja, Nå ja, så er det faktisk sjovt. præcis. Tilly, skal du på toilet? Skal du på toilet? Skal du på toilet? Okay. Men så om en halv time er det lige kaldt opværmning, og så skal vi til i seng. Kan jeg få bader? Ja. Hold da op, den er sej.